Og som I kan se, så har jeg kaldt prædiken for tro af tillid. Og det er det, jeg gerne vil tale om i dag. En tro, der er fuld af tillid, og hvor essentielt tillid til Gud er for vores tro. Og jeg vil starte med at læse fra Hebræerbrevet kapitel 11, hvor der i vers 1 står: Tro er fast tillid til det, der håbes på, og bevisning om det, der ikke ses. Og jeg tror, at vi skal godt tro, at vi virkelig tror på Gud. Men hvis vi mangler tilliden til, at Gud han er, hvem han siger, han er, så bliver det hurtigt en død tro. En tro, der mindsker, hvor stor og hellig Gud han er. En tro, der begrænser, hvad Gud han kan og vil gøre i jeres liv. Og tro, som der står, det er fast tillid til det, der håbes på, og bevisning om det, der ikke ses. Så tro, det er lige med tillid, og vi bliver nødt til at have tillid, når vi lever i tro. Og hvis vi ikke har tillid til Gud, og hvem han siger, han er, hvad for en Gud er det, så vi i virkeligheden tror på? Jeg tror, vi kan komme til, fordi at vi gerne vil forstå det på et menneskeligt vis, det vi behov for til tider, at så mindsker vi, hvor stor og hellig Gud er, fordi det skal være håndgribeligt. Og vi skaber en Gud, der er nemmere at forstå. Men det er først, når vi forstår, at vi ikke kan forstå fuldt ud. Fordi det er uden for menneskelig forstand, men har tillid til, hvem Gud han siger, han er, at vi virkelig lever i tro. Yes. Og så lige tilbage. Vers 6-7, så læser vi så videre om Noah, og det er ham, jeg gerne vil tage udgangspunkt i dag. Men uden tro er det umuligt at behage ham. For den, som kommer til Gud, må tro, at han er til og lønner dem, som søger ham. I tro fik Noah et varsel om det, som endnu ikke var at se, og byggede i sin gudfrygtighed en ark til frelse for sit hus. Ved denne tro bragte han dom over verden, og blev selv arving til retfærdigheden af tro. Og nu er han virkelig en af de store troshelte i Bibelen. Og vi kan desværre ikke læse det hele om Noah i dag, men sådan helt, besat så Gud han ser, at der er så meget ondskab i verden, og han vil gerne udslette alle levende væsener. Men Noah, han finder noget ved Guds øjne. Og Noah han får at vide, at han skal bygge den her kæmpe ark. Og prøv lige at overveje sådan at være Noah, så kommer Gud. Ja, jeg vil gerne udslette alle levende væsener, men dig, du skal stå for at bringe menneskeheden videre. Og helt utroligt, så står der bare, og Noah gjorde ganske som Herren havde befalet ham. Okay. Og det er derfor, jeg ser Noah som en helt vild troshelt. Og en mand med fuld af tillid til Gud. Og en, vi virkelig skal se op til. Og der er virkelig meget godt at tage fat i. Men jeg vil tage udgangspunkt i Noah og hans tillid til Gud. Og der står her først: Noah gjorde ganske som Gud havde befalet ham. Og det står der flere gange. Ganske simpelt. Og jeg tror sådan, det der er så vildt, det er, at Gud han talte til Noah. Og så Noah gjorde bare ganske som Gud havde befalet ham. Ganske simpelt. Og Noah han havde kun Gud at stole på. Men det var mere end nok for ham. Og det synes jeg er et kæmpe vidnesbyrd. Og man kan forestille sig, at der har været mange, der har tænkt, det er helt tosset, det han har gang i. Bygger den her kæmpe ark. Og han gør det bare. Og det var mere end nok for ham. Det rykkede ikke ved ham, at han måske stod ret meget alene med det, og kun havde Guds ord at stole på. Nu har han havde tillid til Guds ord, og han byggede i gudfrygtighed en ark. Og vi har en kæmpe bog fyldt med Guds ord lige her. Og der står så meget om, hvem Gud er i Bibelen. Og det er så vigtigt, at vi læser Bibelen, vi indtager Guds ord, og at vi ikke mindst tror på det levende og sandt. At når vi læser om
mirakler og vilde beretninger om Guds beskyttelse og indgribende, så gælder det også for mig og dit liv. Vi kommer også til at opleve det. At når vi læser om en barmhjertig og kærlig Gud, at så er det også den samme kærlighed, vi får lov til at opleve. Og når vi læser om en hellig Gud, at det er den samme Gud, vi lovpriser i dag. Fordi Gud er, hvem han altid har været. Og når vi har tillid til, at Guds ord det er troværdigt, og vi begynder at bygge vores liv på det, så kan vi gøre sindssyge ting. Ting, vi ikke selv kunne forestille os. For eksempel bygge en kæmpe ark. Fordi vi tør at overlade det til Gud, og intet er umuligt for Gud. Yes. Næste, det er, Noah han var tålmodig, og han ventede på Guds vejledning. Der står i kapitel 8, vers 13-19 i første Mosebog. I det år, Noah blev 601 år. På den første dag i den første måned var vandet tørt bort fra jorden, og da han fjernede overdækningen på arken og kiggede ud, så han, at jorden var tør. Og en hverdags... Nej, det er lige videre. Den 27. dag i den anden måned var jorden tør. Og der står i den hverdagsdanske, at jorden var tilstrækkeligt tør der. Da sagde Gud til Noah, gå ud af arken. Noah han har fået flere tegn om, at jorden den var tør. Han har set det. Han sendte en due ud, der kom tilbage med olivenblad. Og man kunne tænke, ja, nu har vi været i den her ark i lang nok tid. Så er det på tide at gå ud. Men Noah han ventede til Gud, han sagde til ham, gå ud. Han ventede til Gud, han vidste, at jorden den var tilstrækkeligt tør for ham til at gå ud på. Fordi det er først, når Gud han siger til os, at vi skal gå ud, at vi skal træde ud, og vi kan være, altså Gud han kan bruge på nogle virkelig spændende ting i vores liv, og vi kan være så utålmodige på at komme i gang. Eller vi kan være i en mega svær sæson, som vi bare vil ud af. Men vi bliver nødt til at have tillid til, at Gud han, det først, når Gud ved, at jorden er tilstrækkeligt tør, at vi kan træde ud på den. Vi kan se med vores egne øjne, men det er ikke vores dømmekraft, der kan vurdere det. Det er Guds. Og vi bliver nødt til at have tillid til, at bare fordi det ikke sker nu, betyder ikke, at det kommer til at ske. Og at ventetiden, den ikke er for at pine os, men fordi Gud han er i gang med at tilrettelægge vejen for os. Og jeg har lige været i en sæson, der har været lidt svær. Jeg gik ned med depression, og jeg skriver ret tit i min notesbog lige nogle tanker, og kom bare lige i tanke om det her stykke, jeg skrev under depressionen. Sidste fredag til Grande blev jeg frustreret på Gud. Noget, der skulle være godt for mig, endte med at være en stor skuffelse. Jeg græd hele aften og endte med at have en af de mest voldsomme angsten for det, jeg har haft indtil videre. Men lige pludselig oplevede jeg en taknemmelighed for, hvordan Gud har skabt mig og min krop. Og jeg gik op til forbøn, og jeg blev bedt for, og kunne godt mærke, at der var en helbredende kraft. Men jeg gik jo hjem, og så fik jeg det her angstanfald, og jeg tænkte, det nyttede slet ikke. Men så oplever jeg jo lige pludselig, at der i hvert fald er sket noget herinde, og der er sket noget i mit hoved, der gør, at jeg kan forstå. Og jeg skriver videre, Gud har skabt min krop til at reagere, når jeg skubber mig selv for hårdt. Og det tog kun nogle få dage, før min krop havde det godt igen, og jeg havde en helt vildt god dag, hvor jeg gjorde tingene i det helt rigtige tempo. Jeg er ikke helt rask, men det er okay. Jeg lyttede ikke til min krop, og det her er, hvordan jeg lærer at tage hånd om den. Gennem denne erfaring får jeg lov til at opleve, hvordan Gud han arbejder i mig, er der lige ved siden af mig, hele vejen. Min psykolog fortalte mig også, at det er grædet hele hjertet. Igen blev jeg forbløffet over, hvordan Gud har skabt kroppen. Mine tårer er ikke tegn på svaghed, men lægedom. Tak Gud for, at du har skabt vores kroppe til at reagere og arbejde på sådan en genial måde. Og jeg tror virkelig, at det her det var mit vendepunkt i min helingsproces, fordi lige pludselig så fattede jeg, at Gud han er der, han har ikke forladt mig. Og grunden til, at jeg ikke blev helbredt med det samme rent fysisk, det er fordi, at jeg havde brug for at lære de her redskaber, så når jeg blev rask, så kunne jeg fortsætte med at tage hånd om mig selv.
Hvis jeg havde fået et quick fix, så havde jeg aldrig fået de redskaber, så jeg kunne fortsætte nu, hvor jeg har det godt, og kunne mærke efter og vide, hvornår jeg skal speed down og tage det lidt med ro og sige nej, måske. Så det var enormt vigtigt for mig, og det var virkelig der, hvor jeg realiserede, at det, ja, Gud han er med mig. Og vi bliver nødt til at tillid til, at Guds timing, det er den helt rigtige. Og Gud ikke piner os, men sikrer, at jorden er tilstrækkeligt tør til os at gå på. Men det allervigtigste, som vi kan lære fra denne beretning, det er, Noah vandrede med Gud. Der står i kapitel 6, vers 8-9. Men Noah fandt noget for Herrens øjne. Dette er Noahs slægtshistorie. Noah var en retfærdig mand, udledelig blandt sin samtidig, og han vandrede med Gud. Hvilke mennesker i dit liv har du allermest tillid til? Jeg har i hvert fald allermest tillid til de mennesker i mit liv, som jeg bruger tid med, og hvor jeg plejer min relation. Og hvordan kan vi overgive vores liv til Gud, hvis vi ikke rigtig kender ham, og kun bliver et ugentligt møde i vores liv? Nu er han vandret med Gud, og det er derfor, han kunne leve sit liv i fuld tillid til Gud. Fordi når vi vandrer med Gud og bruger tid med ham, så åbenbarer han sig for os. Og der står her i andagsbogen, Jesus kalder, skrevet af Sarah Young, hvor hun skriver, som om det er Gud, der taler til en. Der står her, jeg taler hele tiden til dig. Det er min natur at kommunikere, selvom det ikke altid er med ord. Jeg maler strålende solnedgange over himlen, aften efter aften. Jeg taler gennem dine kæres ansigter og stemmer. Jeg kærtegner dig med en mild brise, som forfrisker og fryder dig. Jeg taler stille i dybet af din ånd, hvor jeg har taget bolig. Du kan finde mig hvert øjeblik, når du har øjne, der ser og ører, der hører. Bed min ånd om at skærpe dine åndelige øjne og ører. Jeg fryder mig hver gang, du bliver bevidst om mit nærvær. Lær at se og lytte efter mig i stille pauser. Lidt efter lidt finder du mig i flere og flere af dine øjeblikke. Du vil finde mig, når du søger mig af hele dit hjerte. Når vi aktivt søger Gud, vil vi lige pludselig opleve, at han altid er der i et hvert øjeblik. At hans hånd er over alt, hvad vi befinder os i. Når vi søger ham, ser vi, hvordan han velsigner os, tilrettelægger vores vej, lønner os. Vi ser, hvordan Guds ord, Bibelen, gør sig gældende i vores liv. Og når vi lader Gud tage plads på tronen i vores hjerte, og vi overgiver vores liv til ham, vil vi kunne tage skridt i en frimodighed uden lige, fordi vi har tillid til ham. Vi ved, at han ikke vildleder os. Fordi når vi vandrer med Gud, så åbenbarer Gud sig for os, og vi ser, at han er trofast igen og igen. Og Gud han viser sig at være en barmhjertig far med en ubetinget kærlighed til os. Og det er evangeliet det største bevis på. Noah han vandrede med Gud, Noah adlydte Gud, Noah var tålmodig, og han ventede på Guds vejledning. Noah fik at vide, at han skulle bygge en kæmpe ark, og han gjorde det, fordi Gud havde talt til ham. Og når vi vandrer med Gud i fuld tillid til ham, kan vi komme ud på de vildeste eventyr. Eventyr, vi slet ikke kunne forestille for os selv. Fordi vi har ikke det samme perspektiv som Gud. Vi har ikke den samme overnaturlige kraft som Gud. Men når vi lever et liv sammen med Gud, arbejder Gud i os. Og vi kan gøre overnaturlige ting i hans kraft. Vi begrænser os selv og hvad vi kan gøre i samarbejde med Gud, når vores mistillid får lov til at regere. Lad ikke dit smalle perspektiv stå i vejen for Guds exceptionelle plan for dit liv. Søg Guds stemme, brug tid med ham, læs i Bibelen, bed, og forvent, at han kommer til at tale til dig. Og når han gør, så hand på det. Og have tillid til, at Gud han er der lige med dig. Det var det.